Hej og velkommen til kanalen. I dag skal vi tage et kig på en bog, som måske ikke er så kendt blandt alle, men som har haft enorm betydning for både teologi, filosofi og ja, endda for vores måde at tænke intuition på. Vi taler om Compendium Theologiae af Thomas Aquinas. Det er en slags teologisk quick guide, men tro mig, den er alt andet end overfladisk. Forestil dig, at du kunne tage hele den kristne tro, alle de dybeste tanker om Gud, mennesket og meningen med livet, og koge det hele ned til en sammenhængende og logisk forklaring. Det var præcis det, Thomas Aquinas forsøgte med denne bog. Men hvem var Thomas Aquinas egentlig? Han var en dominikansk munk og filosof fra 1200-tallet, en af de helt store tænkere i den kristne tradition. Hans tilgang var ret unik, fordi han prøvede at forene tro og fornuft. Han mente ikke, at man skulle tro blindt. Han mente, at tro og viden faktisk går hånd i hånd. Og det er netop den tanke, der gennemsyrer Compendium Theologiae. Bogen er delt op i 3 hoveddele. Først lærer vi om Gud og hans natur. Derefter handler det om skabelsen, hvordan verden, englene og mennesket blev til. Og til sidst, det hele kulminerer i personen Jesus Kristus, Gud som menneske. Men det interessante er, at Thomas aldrig nåede at skrive bogen færdig. Han stoppede pludseligt midt i arbejdet, måske fordi han havde en mystisk religiøs oplevelse, som fik ham til at tie og aldrig skrive igen. Den slags gør kun værket endnu mere fascinerende. Lad os starte med det første og mest fundamentale spørgsmål. Hvem eller hvad er Gud? Ifølge Thomas er Gud det mest fuldkomne væsen, man overhovedet kan forestille sig. Han er ikke bare et væsen blandt andre, han er selve væren. Han er evig, uforanderlig, uendelig og fuldstændig enkel. Altså uden dele, uden kompleksitet. Det kan være svært at forestille sig, men det er netop pointen. Gud er større end vores fantasi. Og alligevel, siger Thomas, kan vi kende noget om Gud gennem fornuft, gennem skaberværket og gennem åbenbaring. Et eksempel. Tænk på solen. Den lyser, varmer og giver liv, uden selv at blive opbrugt. Den er et billede, et svagt billede, på hvordan Gud er. Alting eksisterer, fordi Gud holder det i eksistens. Hvis Gud et øjeblik stoppede med at ville, at verden eksisterer, så ville alt forsvinde. Ret vildt at tænke på, ikke? Den næste del handler om skabelsen. Hvorfor skabte Gud overhovedet noget? Ifølge Thomas var det ikke, fordi Gud manglede noget. Gud er allerede perfekt i sig selv. Han skabte af ren generøsitet som et overflødighedshorn af kærlighed. Han skabte både synlige og usynlige væsener. Engle er for eksempel åndelige væsener uden krop, men med en utrolig intelligens. De er ikke fantasivæsener, men skabninger med et specifikt formål i Guds plan. Og så har vi mennesket, os. Vi er både krop og sjæl. Sjælen er åndelig og udødelig og har evnen til at søge sandhed, vælge det gode og elske det skønne. Thomas mente, at menneskets største formål er at kende Gud og være forenet med ham, både gennem intellekt og vilje, det vil sige gennem sandhed og kærlighed. I bogens 3. del, som desværre ikke blev færdigskrevet, begynder Thomas at forklare, hvordan Jesus Kristus er midtpunktet for hele den guddommelige plan. Gud blev menneske for at føre mennesket tilbage til Gud. Det er ikke bare et teologisk statement, det er et udtryk for kærlighed i sin reneste form. Jesus bliver broen mellem det uendelige og det begrænsede. Han lever det liv, vi burde have levet, og dør den død, vi burde have lidt. Men nu tænker du måske, hvor kommer intuition ind i billedet? Det er jo ikke ligefrem et moderne selvhjælpsværk, det her. Og det er helt rigtigt. Men Thomas giver os faktisk en ret dyb forståelse af, hvad sand intuition egentlig er. For ham handler intuition ikke om følelser eller mavefornemmelser. Det handler om en direkte indsigt i sandheden. Når vi lever et liv med dyb refleksion, ærlig søgen og åndelig åbning, så begynder vi at se visse ting direkte, ikke fordi vi har regnet det hele ud, men fordi vores indre blik bliver klart. Det kaldes kontemplation. Og i kontemplationen oplever vi noget, der minder om intuition, men på et højere plan. Thomas siger, at visse sandheder, især dem om Gud, ikke kan bevises med matematik eller logik alene. De skal gribes intuitivt. Men den slags intuition kommer ikke fra tilfældige følelser.
Den kommer af at leve i sandhed og søge Gud helhjertet. Og her bliver Compendium Theologiae faktisk en slags åndelig vejviser. Jo mere vi forstår, desto mere åbner vi os for en viden, der overstiger forstanden, en intuitiv viden. Derfor er denne bog så vigtig, også i dag. Den giver os en vej til at tænke dybt uden at miste hjertet. Den viser, at tro ikke er blind, men en slags seende tillid. Den lærer os, at der er en orden og mening i universet, og at vores rolle er at søge den, leve i den og elske den. Hvis du nogensinde har spekuleret over, hvorfor du er her, hvad mening er, eller om Gud virkelig findes, så er denne bog som en slags samtale med en af historiens mest skarpe og ydmyge ånder. Det er ikke tungt, hvis du tager dig tid. Det er faktisk smukt, enkelt og dybt. Og det bedste? Compendium Theologiae findes online, gratis, på både latin, engelsk og nogle steder også på dansk. Du kan finde det som pdf, e-bog eller lydbog. Kunne du lide den her gennemgang? Så giv et like, del med en ven, og husk at abonnere på kanalen, hvis du vil have flere videoer om filosofi, tro og de store spørgsmål i livet. Og skriv gerne i kommentarerne, har du nogensinde læst noget af Thomas Aquinas? Eller var det her din første introduktion? Tak fordi du så med. Vi ses i næste video.